Hej. Goddag. Vi er fysik. Kemi. Og det er så hyggeligt. Nej. Det er så fint. Og mandaktis. Det er kedeligt. Nej, det er det, vi elsker. Jo. Ja, Claus er gået. Claus vores lærer. Fordi han gad os ikke mere. Nej. Eller også går han hen. Men hej Julia! Julia! Julia, kom her! Du skal være med i vores video. Hun er lige kommet ind, imens Claus er væk. Hej! Hvad skal vi? Det er fordi, vi skal hjem og arbejde hjemme. Nej, vi skal arbejde hjemme. Vi har 2 timer endnu. Og seerne har fri klokken... Ja, Nela, kom og se vel til mig. Hvad? Kom og se vel til mig. Okay. Vi ses. Vi ses, Kav. Jeg kan ikke lige savne dig lige nu. Hvad er han her?